Det var virkelig bare sådan... I det du smider den på, der bruger han ult. Lol. Fuck you. Han er fandme mad nu. A-free. Horrid. Suck my battleship. You suck battleship. Tag den! Lol. You suck battleship. Lol. Suck my battleship. Lol, så går jeg direkte ind i den. Det er meget vigtigt sådan at være mega søvnig, når man så skriver bare you suck battleship. Jeg kan ikke gå ind! Du se chatten. Du skriver A3, ikke? You suck battleship. You suck battleship. Den lyd. Seriøst, Morten, du er bare langsom.